Appelsin, appelsin, det er noget, der rykker. Jeg putter min blender, og jordbæren trykker. Hov, sådan der. Appelsinjuice. Appelsinen kan bruges til masser af ting. For eksempel en hat og en lille bling bling. Man kan sidde på den. Ride på den. Man kan skide på den. Man kan glide. Man kan smide. Man kan bide på den. Se på den. Hop på den. Skrive på den. Høre på den. Kys på den. Slik på den. Læs på den. Mal på den. Mål på den. Skål på den. Hammer på den. Sove på den. Ryge på den. Stryge på den. Man kan Facebook på den. Appelsin, I can fly. Appelsin, jeg elsker dig. Okay, for helvede.